Så kører vi igen. Den her gang skal vi have kigget lidt på faktisk en masse forskellige ting. Vi skal i hvert fald nu endelig se lidt på, hvordan det går i spillet. Jeg er nået til 1. januar 2012, det vil sige, der er gået en halv sæson, og vi skal i hvert fald have kigget på blandt andet, hvordan det er gået i diverse turneringer, herunder The Championship og Liga Cup. FA Cup'en er ikke rigtig gået i gang endnu. Starter i starten af januar, så det bliver først næste gang. Så skal vi se lidt på, hvordan spillerne har klaret det, og se lidt i hvert fald på, hvordan de gør i forhold til taktikken, og hvordan min taktik klarer det. Og så kunne vi måske også lige kigge lidt på, om jeg skal have solgt nogen her i vintertransfersvinduet, som måske ikke har præsteret, eller som jeg ikke rigtig bruger. Og så skal vi selvfølgelig se, om der kommer nogle mangler, som vi skal have købt ind. Og alt det er i hvert fald, hvad I kan forvente jer af den kommende opdatering. Og så skal vi selvfølgelig have kigget på, og så vil jeg vise det for eksempel lidt lir, sådan lidt mål og lidt højdepunkter hister her, som Vester så sødt har spurgt om i tråden. Så I kan glæde jer. Så er det lige kommet. Også hedder rigtig Carling kom. Egentlig så vil jeg rigtig gerne have noget lidt længere. Må vi sige, at jeg er nået til anden runde. Jeg vil rigtig godt have noget op omkring, hvor det begyndte at blive sjovt. Vi kan se, at der er en masse sjove Premier League hold med i tredje runde, så det var i hvert fald tredje runde, jeg skulle have nået til. Det fik jeg så ikke lov til. I første runde møder vi et hold fra League 2, som var egentlig en lidt en walkover, hvis vi går ind og kigger lidt på statistikken. Så kan man også se kampstatistik. Vi har 65% af spillet, så det var jo utroligt, det ikke udmønter sig i flere mål, men det var fint, og vi kom let og elegant videre. Hvis vi prøver at kigge, så stillede jeg faktisk nærmest de stærkeste holdopstilling mod et hold som den. Så ja, det var jo måske dumt, men jeg prøvede, og det samme gjorde jeg egentlig mod Portsmouth. Jeg ved ikke om mit hold, de generelt, de mentalt ikke helt var glade for Liga Cup'en, men det endte i hvert fald ud med, at vi røg ud i anden runde, og jeg er jo ikke helt tilfreds, men sådan var det. Så, men det må man jo tage med, desværre. Så skal vi kigge lidt på, hvordan det går i ligaen, og jeg synes næsten, vi skulle springe direkte ud i det. Vi ligger klart nummer 1 med 5 point ned til Middlesbrough. De er lige kommet op faktisk indtil videre, og har Nottingham Forest ligger nummer 2. Og den store overraskelse er West Ham. Jeg er faktisk rigtig glad for, at de ligger så langt nede. Jeg håber faktisk ikke, de rykker op. Mange kan godt lide holdet, men det kan jeg jo egentlig også. Men nu er jeg Leicester, og jeg vil helst ikke have dem med op. Så hvis vi prøver at gå ind og kigge i tidlige positioner, så lige markere os her. Så kan I se faktisk, at vi er næsten ligget nummer 1 hele vejen. Fra hvad er det, 7. spillerunde, så er vi faktisk ligget nummer 1 resten af vejen. Så man må sige, at vi har været rimelig stabile, og det kan man også se. Vi har scoret 63 mål. Hvis du kigger på, hvor mange mål de andre har scoret, så er det faktisk rigtig flot. Vi har slukket 31 ind. Der kunne jeg måske godt ønske mig, at vi har lukket lidt mindre ind, men det er jo som det er. Og hvis vi går ind og kigger her også på gennemsnit med hensyn til tilskuere, så har vi haft 25.500, det synes jeg er rigtig flot for et championship hold, og man kunne håbe, den ryger op omkring de 30, når vi rykker op i Premier League, i hvert fald i første sæson, hvis jeg så frem, jeg selvfølgelig rykker op, det håber jeg. Vi har plads til 32.000, så det skal selvfølgelig også måske udvides på et tidspunkt, men alt andet lige, så ser det godt ud for økonomien, at vi i hvert fald har så mange tilskuere. Hvis vi går lige over i spillerstatistikken, så er det faktisk også, der præger de fleste af de forskellige bedømmelser. Gennemsnitsbedømmelsen, der er vi suveræne. Min midterforsvar Bamba, Rodriguez min angriber, Gallagher min højre kant, Dyer min venstre kant, og Sanogo min skarpretter. Så det er jo fantastisk. Og hvis vi går ned og kigger i mål, så er det faktisk Bamba, der ligger nummer 1, og Rodriguez, der ligger nummer 2. Det er lidt underligt, at min skarpretter faktisk ikke scorer så mange mål, men det er nok fordi, den rører så meget over kanterne. Assist, der er det faktisk mine 2 kanter, der ligger der, som jeg også forklarer i taktikken, så det er det, jeg går på. Jeg vil komme lidt tilbage til det også, men det viser jo bare, at det her prøver, det virker. Så det er fantastisk. Kampens bedste spiller, den fører Bamba også suverænt. Så det er jo fantastisk. Jeg tænker, jeg vil vise jer lidt herinde på holdene her.
Jeg vil vise jer lidt, hvordan det er gået mod de 2 Premier League-hold, tidligere Premier League-hold, som rykker ned. Og der er blandt andet Blackpool her. Så går jeg ind og kigger i statistikken, kampstatistik, så kan man se her, ja, vi har faktisk næsten lige mange skud inden for rammen. Vi har haft lidt mere boldbesiddelse, det kan godt skyldes hjemmebanefordelen. Det der er, vi er lidt bedre med hensyn til vores afleveringer. For forsvar og midtbanen, hvor vi så halter rigtig langt efter på angrebet. Det er jeg lidt ked af, men det kunne måske skyldes, at vi har utrolig mange indlæg. Jeg håber at satse på det lidt derfor. Så er der West Ham, konkurrenten, den største klub i Championship, som lige knapperne op ligger til playoff. Så vi prøver at kigge her, statistikken. Mange flere skud end os, men vi er utrolig skarpe. Det kan vi se her, 4 skud på mål, 3 mål. Og det kendetegner os egentlig hele sæsonen, at vi er utrolig skarpe. Det er ikke altid, vi har flest skud på mål, men vi scorer på vores chancer. West Ham har også haft spillet mest, det kunne også godt skylde en hjemmebanefordel. Så alt andet lige, så er vi godt med. Jeg tænker, at vi lige skal se målene for den her kamp her. Jeg har lige yderligere 2 mål, vi også skal se på, hvor faktisk den ene, det er i den her kamp. Det er værd at lige holde øje med Sanogos mål, som faktisk er rigtig flot. Nu prøver vi at kigge her. Det tager lige lidt tid med at klargøre skærmen. Jeg ved ikke, lige i starten halter det lidt med grafikken, men den kommer, og I burde kunne se målene sådan nogenlunde. Det er Vesters kære West Ham hold her, der får lidt tæsk. Det kan jeg jo rigtig godt lide. Jo. Det er jo ikke et netspil, hvor Vester han styrer West Ham. Det havde været guld værd. Men det må jeg jo udfordre ham en dag. Jo. Ja, jeg siger, at markeringer er meget slappe. De går bare og kigger på mig, så skyder han den af. Meget ja, træfsikker. Det er faktisk et tidligt mål. Vi scorer allerede efter 2,5 minutter. Så er vi fremme ved omkring 18 minutter her. Jeg vil sige, at Newton han trækker godt ned. Og så ligger den dybden til Beckford, som har fået plads, som ligger den ind over til dig. Beckford kunne lige så godt selv have skudt, men igen, det er det, jeg snakker om. Når en angriber trækker ned, skal jo plads til den anden. Så det er jo fantastisk igen med en taktik, der virker godt. Så smutter vi lidt over til anden halvleg her. Jeg tror, det er West Ham, der kommer godt igen her. Lidt kikset forsvarsspil, men det viser jo ikke at gøre så meget. Det er nu det her mål. Det skulle være ret godt med Sanogo her. Der kommer her lige om lidt. Jeg ved ikke, hvad fanden han laver, om det er en tunnel eller hvad. Det kan jeg ikke se. Det håber jeg selv kan se, men det var udmærket. Men I får lige lov til at nyde stillingen her igen, og så springer vi stille og roligt videre.